kann nicht tanzen. Dann sind wir schon zwei. Christine, hun er spillet af Roselinde Mønster, og Christine som karakter er en meget, meget stædig kvinde. Hun har sit liv, hun har sin søn, hun har sin mand, der er i krigen, og tingene skal nok gå, og hun knokler videre. Og Rosalindes forståelse af det har været på et virkelig, virkelig højt niveau. Altså, jeg er på røven over Rosalinde, og hvordan hun arbejder, og jeg sagde også til hende, at det var simpelthen så fantastisk at arbejde med hende. Hun er rigtig stærk, sådan rent dramaturgisk. Man kan mærke, at hun er virkelig inde i materialet. For sådan en som Christine findes, det er slet ikke at ligesom lægge sig ned og ikke kunne overskue det. Så hun går sindssygt praktisk til værks. Og jeg tror, hun har måske også nogle egenskaber, som får lov til at udfolde sig mere, når Esben er væk. Nej, det er fint. Så når Esben vender hjem, der er hun jo også forandret. Det, der var specielt med Første Verdenskrig, det var, at det var jo her, at den første kvindefrigørelse skete. Lige pludselig blev alle mænd sendt i krig, så kvinderne stod derhjemme og skulle håndtere og styre forretningen, ud over det, de ellers normalt skulle. Det, jeg har arbejdet meget med som Christine, i den måde, hun ligesom oplever Esben, er, at hun ser, at han er forandret. Der er noget kynisk, noget mørkt i ham lige pludselig, som hun ikke kan genkende. Det har været fantastisk arbejde med Rosa på det her, for hun har noget ganske, ganske særligt. Og når der først er noget, hun ligesom har gjort til sig selv eller gjort til sit, så forsvarer hun det med næb og klør. Altså, hun bider sig fast til det knaser, og det har været en kæmpe gave. Og i sådan et historisk periodedrama som det her, så var det vigtigt for mig, at jeg havde en kvindelig hovedrolle, der ikke bare kunne levere varen rent skuespillerteknisk, men som også kunne bidrage med den mængde troværdighed og naturlighed i forhold til det miljø dengang, som jeg synes var nødvendigt. Og det kunne Rosa i den gang.